Mange fødende, de synes, at det er rart at få massage på et tidspunkt i fødselsforløbet. Men der er meget stor forskel på, fra fødende til fødende, hvilken type massage man gerne vil have. Det kan også være, at der er en type massage, som fungerer rigtig godt i starten af fødselsforløbet, og som slet ikke fungerer senere. Som partner så skal man nok bare prøve sig lidt frem og se, hvad der fungerer. Fordi man kan være sikker på, at der nok skal blive sagt til, hvis at det ikke er noget, der har nogen interesse. Det kan også være en god idé at øve sig lidt derhjemmefra. Om ikke andet, så er det jo bare altid rart med lidt massage. Men prøv at øve jer og se, hvad der er rart. Det kan være en blid massage i lænden. Det kan også være den rigtig hårde massage i lænden. Det kan også være, at man som fødende bare har lyst til, at der ligesom bliver lagt en flad hånd sådan let hen over lænden. Og andre fødende synes, det er rigtig rart at få sådan et fast tryk om hofterne, når der er ved. Prøv jer frem.